Der er fest og farver her i baggrunden, og Brian Nygaard er her nu. God aften til dig, Brian. God aften. Brian, vil du ikke lige fortælle en lille smule om, hvordan har du oplevet aftenen her på dansescenen? Jamen, det har været en brav og en fest. Folk har danset, folk har hygget sig, der har været god mad. Det her Ramse Magle forsamlingshus, det er en perle at være i. Så man kan ikke ønske sig det bedre? Nej, det kan man i hvert fald ikke. Du kom lidt til på et hurtigt afbud. Der har været nogle afbud blandt andet Susanne Lana og en, der hedder Nynne. Ja. Hvordan var det at lige blive ringet op og så sige, at nu er det ud at optræde? Jamen, jeg er altid klar på at tage ud og optræde, så det var ikke nyt for mig. Så det var rigtig fint. Fik du hurtigt fundet nogle sange, du kunne bruge i aften? Jamen, jeg har i juni måned udgivet en ny CD, som hedder Elsk Hele Livet. Og der har jeg simpelthen spillet 4 numre fra i aften, så det var ret hurtigt at komme over det. Og hvordan er det at være med her til Vestjylland og så videre, være med på den her måde og få din sang bragt ud på skærmen? Det her arbejde Skjold gør, hvad føler du for det? Jamen, det kan ikke blive bedre. Altså, det er jo fantastisk, at der er kommet i gang i dansk topmusik. Der bliver gjort noget. Skjold, han har virkelig gjort et stort stykke arbejde. Der er masser af mennesker, og hvad hedder det, scenen er sat, der er god lyd, og folk får en total oplevelse, når de er. Og Brian, hvad har du ellers gang i at spændende ting i øjeblikket? Jamen her i den kommende tid, der skal jeg lave noget julemusik til TV Vestjyllands juleshow her den 9. november. Ja. Og derudover så har jeg i støbeskeen og skal lave sammen med TV Vestjylland igen i julekalender på noget, der hedder Skovsgård Bærimuseum, hvor jeg dels har lavet introduktionsmusikken og kendingsmelodien til. Og derudover så vil jeg hver eneste dag i alle 24 dage lave, bage en kage eller et brød, som relaterer sig til julen. Og så vil der være en lille konkurrence forbundet med det. Og det kan man se meget mere om, og det kan være en dag, at vi kommer med mikrofonen og møder jer, når du bærer noget af det og prøvesmager og snakker med og laver et eller andet forsmag på det, hvis du synes, det kunne være spændende. Det kunne være rigtig spændende, det vil jeg glæde mig til. Brian, vi holder kontakten omkring det, og så vil jeg bare sige hjertelig tak for en dejlig snak og god aften. Tusind tak og lige måde.